Vi mistede bare vores grej, fordi hvad gør vores grej? Det fiser dernede i floden. Men jeg spørger, det er pagajen, der kan flyde. Bagagen er bundet fast, ikke? Det er pagajen og kanonen. Resten er bundet fast. Come on, girl. Det er utrolig hårdt at skulle bære kanonen og op igen og ro og tilbage igen og ud igen. Det var rigtig hårdt. Sådan. Så går vi op til højre her, op til højre her. Umiddelbart efter giver dem en ny strabas, så er der nogen, der knækker. Det er for at se deres reaktion på det. Fordi sådan er det også, når de kommer hjem. Så det vi gør nu, det er, at vi går lige derover. Så tager vi hurtigt vores rygsæk, binder vores snor rundt om. Og så prøv her. Det her. I er frisk nok, ikke? Det var hyggeligt. Camilla. Jeg elsker det kropssprog der. Og nu sidder der med lidt mere bredt arm. Okay, just do it. Altså, det handler kun om én ting, det er at være positiv. Der sker det, at det går ud over en selv. Jeg tror godt, vi kan nå en gang til. Jeg er faktisk ret imponeret over, hvor godt vi samarbejder. Jeg kunne godt have været lidt nervøs for, at det kunne have endt galt. Vi har selvfølgelig haft små diskussioner, men det har virkelig ikke været noget. Og så har vi taget dem og snakket om det, og så går kommunikationen meget bedre. 1, 2, 3, så har de pakket deres ting. Og den måde, de arbejder sammen på, den måde, de er struktureret på, ingen brok, ikke noget pjevs, ikke noget pluder. I hiver bare ind. Jeg er jo ikke pjattet med det. Men jeg har jo gjort det før, så jeg bliver jo bare nødt til at gøre det. Og jeg skal først, og sådan er det, så kommer jeg hurtigt over på den anden side. Det er så godt. Er du okay? Ja. Ej, hvor er det godt. Sådan. Stille og roligt her ved klipperne. Vi stiller på maven. Ja, på maven. Perfekt. Altså generelt så oplever jeg pigerne på nuværende tidspunkt som virkelig bare skidegode. Altså rigtig gode, rigtig positive. Selv under de der enorme strabasser, de har været igennem. Og det er en af de allerbedste tegn på, at nu begynder de virkelig at bygge op. Nu begynder de virkelig at finde ud af, at hvis de vil have et godt liv, så må de kæmpe for det. Og det er dem selv, der skal ændre det. De har selv ansvaret for det. Det er ikke mit ansvar, det er deres. Okay, Ella, er du så frisk? Ja. Og så forsigtigt, når hun kommer ind her. Det er rigtig flot. Hey, girls. Rigtig godt. Nu håber jeg sørendans med, at vi er færdige med vand. Det er træls. Men altså, jeg er bare nødt til at tage et skridt ad gangen. Det har jeg ikke været så god til før, men jeg synes faktisk, at herude, der har jeg lært, at det kan ikke betale sig andet. Eva, vi laver lejr. I finder et rigtig hyggeligt sted. Jeg vil gerne sige til jer, at jeg er rigtig